Jeg vil vise, hvordan man kan tegne et histogram på grundlag af et grupperet observationssæt. Og som eksempel tager jeg aldersfordelingen på Læsø. I en tidligere video har vi set på tabellen her over observationsintervaller, intervalhyppigheder og intervalfrekvenser. Og intervallerne her, det er aldersgrupper. Og hyppighed, det var antallet af observationer i de forskellige aldersgrupper. Og lad os se på for eksempel 121. Det betyder, at der er 121 observationer i intervallet fra 0 til 10. Der er altså 121 beboere på Læsø, som er mellem 0 og 10 år gamle. Og på frekvensen kan jeg se, at de udgør 6,7% af den samlede befolkning på Læsø. Det jeg vil nu, det er, at jeg vil illustrere frekvensen grafisk. Og der vil jeg tegne et histogram. I koordinatsystemet hernede, der har jeg på første aksen afsat alderen. Det vil sige, at jeg har markeret alle intervallendepunkterne hernede. Og på anden aksen, der har jeg afsat frekvensen. Og så kan jeg gå herover i frekvenssøjlen og se, at den største frekvens er 23. Så jeg skal bare indrette min y-akse, så jeg i hvert fald kan komme helt op på 23%. Så går jeg i gang med at tegne histogrammets søjler. Og over intervallet fra 0 til 10, der skal jeg afsætte en søjle, som har højden 6,7%, svarende til frekvensen. Så det gør jeg her, det er cirka her. Der har vi den første søjle, svarende til intervallet fra 0 til 10 med frekvensen 6,7. Den næste søjle, den skal jeg tegne over intervallet fra 10 til 20, og den skal være 8,4% høj. Og 8,4, det er cirka her. Sådan. Læg mærke til, at søjlerne støder op til hinanden. De hænger sammen. Det var 8,4. Og lad os tage et interval mere. Fra 20 til 30 år. De 20-30-årige, de udgør 3,9%. Det vil sige, det er lige knap 4%. Det er cirka her. Sådan. Og det fortsætter jeg med hele vejen ned. Så fik jeg tegnet resten af histogrammet. Og nu kan man jo tydeligt se, at det er de lidt ældre aldersgrupper her, som fylder mest i befolkningen på Læsø. Der er altså ikke en ligelig fordeling mellem aldersgrupperne. Faktisk kan man også ret tydeligt se, at der mangler nogen her i den unge og yngre aldersklasser fra 20 til 40 år. Der er ligesom et hul her, og det bliver meget tydeligt, når man ser det på histogrammet. Vi havde selvfølgelig de samme oplysninger her i tabellen. Man kan jo godt aflæse det på tabellen også, men det er et eller andet sted nemmere at se det på en figur. Man kan selvfølgelig tegne histogrammet i hånden, som jeg lige har vist, men man kan også bruge mange værktøjsprogrammer til at lave histogrammet og arbejde for sig. Her har jeg et eksempel på et histogram tegnet i GeoGebra. En sidste ting, jeg lige vil gøre opmærksom på, det er, at den højeste søjle her, den er over typeintervallet. Typeintervallet, det er det interval, hvor der er flest observationer, hvor søjlen i histogrammet er højst. Så det er altså i det her tilfælde intervallet fra 60 til 70 år.